Hej, mit navn er Christel, og velkommen til en del af mit website, der handler om mine foredrag og kursusdage. Det, som jeg bare lige vil give dig en lille forsmag på, det er, at når jeg holder de personlige foredrag, så holder jeg dem om mig selv, og det, som jeg nogle gange kalder mit meget spændende liv. Jeg ved ikke, om mit liv er mere spændende end andres, men mit liv er på en måde meget ekstraordinært end andres, fordi jeg er nemlig helt blind, og jeg holder foredrag om, hvordan det er overhovedet ikke at kunne se, og så alligevel at være erhvervsaktiv, og det at blive blind og gennemgå den modstand og de udfordringer og alle de processer, der er derigennem. Så holder jeg også foredrag om motivation og målsætning. Jeg har nemlig skrevet en bog, den hedder Motivation, og jeg elsker at begejstre og inspirere med, hvordan du kan motivere dig selv og andre, og også hvordan man virkelig lærer at sætte sig mål og lærer at indfri dem. Og absolut sidst, men ikke mindst, holder jeg foredrag om stresshåndtering, konflikthåndtering. Både stress og konflikter er vist kommet for at blive, men der er måder at håndtere det på. Så uanset om i en husmorforening, en pårørendegruppe, en virksomhed eller noget helt fjerde, hvis du vil høre mig tale og inspirere, skabe refleksion og vinkler, så ring til mig. Så taler vi om, hvornår, hvem I er og hvad I har brug for. Du kan læse meget mere, og det er du selvfølgelig velkommen til. Jeg glæder mig til at møde jer derude. Hej så længe.